10 år. Men nummer 04 på bladet fra Køge, Markus Olsen. Med nummer 4 fra Storvogne, Jonas Christensen. Med nummer 09 fra Falcon, Rasmus Stig Simonsen. 270 fra Bjergbro, Mikkel Schilling. 124 fra Limfjord, Sebastian Klint. Nummer 2 fra Slagelse, Victor Møllemann. Og nummer 1 fra Roskilde, Markus Landberg. Og til sidst, med nummer 03 på bladet fra Varde, Kasper Mikkelsen. Det er Mikkels, det er Leiberg, du skulder mod skulder. Leiberg trækker lidt frem, Mikkels går hen ad banen. Kigger med på tredje plads. Mikkels, du tager med på fjerde plads. Øj, det er tæt det her. Leiberg, han afviser Mikkelsen. Han skaber sig et hold. Kigge kommer også, hun også er med. Mikkels på fjerde plads. Jonas Kast på femte plads. Kigge på sjette plads. Riese på syvende plads. Olsen på andre plads. Så tager det ud lige nu. Leiberg forrest. Lillehul, Lillehul med Kasper, der er færdig nu. Kasper kommer også stadig. Kilde ligger på tredje plads, Mikkel holder fjerde plads, lige nu er Lille Stuhl under pres, og Kasper, og for sidste gang, sidste forsøg her på Mikkelsen, hvem kommer, det er Leiberg, hvor er det tager den. Kører det her, der er tæt.